Hvad? Ja, kan du se det? Ja. Det er stort problem. Jeg ved ikke, jeg TP'er lige der. Hvad var det, du sagde, man skulle? Kan jeg ikke gøre det selv egentlig? Hvad var det, der skete? Du røg igennem gulvet. Det er sådan en bog, der. Sådan der, upsi. Kan du også se det? Så røg du igennem gulvet her, men nu har jeg det så heldigvis på record, men den er sådan lidt mærkelig. Ikke, men ja, det de så gør jo, det er jo, at de hopper ud. Der skal slash TP-ord. Der skal bare nogle blocks ned under rundt omkring. Jo. Men så kan du godt se, så løber de jo bare rundt hernede på... Jeg kom til at spamme bukser. Bukser. Ude på barriereblokken. Altså, det er jo nok ikke en stor en, men det er bare sådan en lille en. Der er nok nogen, der kan finde på at udnytte det. Så kan de jo stå heroppe. Du kan se herovre ved traktoren, så kan de stå herovre og skyde ned. Nej, prøv at se, nu skal jeg vand i støj. Nej, prøv at se. Nu skal jeg vise dig, hvor der også har været den fejl. Og hvorhen var det? Jeg skal se. Her. Nu prøv, er det okay at lige chip her? Så chip her. Prøv at se her, ikke? Her er der rigtig mange folk, som også har prøvet at komme op. Hvor de så bogboostede sig derovre fra, så de bogboostede sig over på bygningen, og så er der også et lag nedenunder, og så er de kommet op her på en eller anden måde. Ja. Jeg tror måske der er et barrierebloks lag nedenunder det her også, ikke? Ja. Nej, prøv at se det herude, så vi det ved. Er det herude? Nej, så kan det godt være, at der også er et nedenunder. Så kunne man hoppe ned i vandet herfra. Man kan da lave en meget dejlig let's play herude. Ja. Dejligt vandtal her. Det ligger det måske lige lidt med de der goldblocks, men ellers. Det er sjovt sådan, som landskabet er formet om bag i det, fordi der er brugt world edit og alt muligt. Ja. Ja, jamen det er rigtigt. Jamen det var fint nok, så